Hej, jeg hedder Morten Lindegaard, og jeg er advokat og partner på NemSkød. En bolighandel kan være en stor mundfuld at overskue. Der er mange juridiske og økonomiske dokumenter, og mange personer er indblandet. Det er mange ting at forholde sig til, og det kan være svært at komme igennem uden hjælp. Hos NemSkød har vi gjort processen nem for dig. Vi gennemgår alle ejendomsdokumenter, og vi sørger for, at dokumenterne stemmer overens med de faktiske forhold. Vi gennemgår og vi analyserer tilstandsrapporten, og du får vores objektive anbefaling, om det tilbud, du har på ejerskifteforsikringen, er dækkende i forhold til ejendommens fysiske stand. Vi udarbejder og vi tinglyser dit skøde, vi laver en refusionsopgørelse, og vi hjælper med sikkerhed i forhold til ejerforeningen eller til grundejerforeningen. Derudover så tager vi dialogen med tilbudsgiver, med ejendomsmægleren og med begge parters pengeinstitutter. Det sikrer, at du kommer roligt igennem den her store investering, det er. Og hvis du måtte få spørgsmål undervejs, er du altid velkommen til at bruge vores gratis support på telefon, på vores mail eller på en chat her på siden. Du får altid en hurtig ekspedition og en god service. Vi er billige, og der kommer ingen ekstra omkostninger. Tak fordi du valgte NemSkød.